2018 har startet rigtig svært. Jeg kom til Stuttgart, og ja, jeg havde egentlig glædet mig til at kunne spille noget fodbold. Jeg var lige blevet skadesfri og sådan nogle ting, så det var det havde glædet mig rigtig meget til, og at det var min gamle træner, der var træner til i den klub, det var selvfølgelig meget vigtigt for mig, og det var også det, der tiltalte mig rigtig meget. Så. Men han blev så fyret 2 dage efter, og det var lidt skrækscenariet. Jeg fik ikke så meget spilletid med, men jeg fik en masse erfaring. Og så kom jeg her tilbage til Dortmund og startede rigtig godt i preseason, og det hele kørte egentlig. Og så brækkede jeg min lille tå nu inden sæsonstart, hvor jeg egentlig var, hvad kan man sige, jeg var ikke lovet noget, men der var god omtale for, at jeg skulle starte og sådan noget, så det var selvfølgelig pisse ærgerligt. Så det arbejdede vi rigtig, rigtig hårdt på at få mig hurtigt i gang igen, og så kom jeg tilbage og gjorde det godt, og det var også fedt at komme så hurtigt tilbage og ligesom kunne spille fra start, og det var vigtigt for mig at ligesom vise, okay, jamen, trods de her 2-3 uger, så er jeg ikke nogen, det er ikke fordi, at jeg er en dårligere spiller end for 3 uger siden. Det var den samme spiller, og jeg skulle ligesom, jeg havde også den her følelse, at jeg skulle ligesom bevise det, jeg havde gjort i preseason. Det skulle jeg ligesom bevise nu, hvor det rigtig gælder, og det er jeg selvfølgelig rigtig, rigtig glad for. Det gjorde jeg på 1 uge nærmest, så det var rigtig fedt. Det var rigtig fedt. Det var virkelig en forløsning. Jeg er ikke typen, der går så meget mok efter et mål, medmindre det betyder rigtig meget for mig. Så jeg kan bare huske, at jeg var totalt glad. Og det var bare fedt. Det var alt i op i en høj enhed, og det betød selvfølgelig rigtig, rigtig meget for mig. Og nu har jeg ligesom haft den her oplevelse af, hvordan det er, og det ene og det andet, og det er det fedeste, og så man vil bare gerne have det flere gange.